Michael, hvad skal du deroppe? Jeg ved det ikke. Michael? Hvad vandt du? Er du tilfreds? Er du tilfreds nu? Og jeg vandt! Spring! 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 Skær velkommen! Tag chancen! Tag chancen! Hygger du dig? Må du hænge af den der faldskærm der, så hop ned. Er der nogen boller den? Det er så... Okay, sikker faldskærm. Sikker faldskærm. Sikker faldskærm. Det er lige kommet over af. Ej, det er noget med det. Michael, prøv lige at høre, hvad jeg siger. Vent derop. Vent derop, hæng dig i tagranden, og så hop ned. Det er bare hænge sig i tagranden. Hold nu kæft. Kæft, det er vildt, mand. Er det sjovt, det her? Åh.